Ægteskab er et forhold. Ægteskab er et forhold. Jeg er i et sundt forhold. Jeg er i et sundt forhold. Er vin sundt? Er vin sundt? Hun drikker vin. Hun drikker vin. Drik varm chokolade. Drik varm chokolade. Jeg fik en chokolade. Jeg fik en chokolade. Jeg fik en besked. Jeg fik en besked. Jeg sendte en besked. Jeg sendte en besked. Han sender et brev. Han sender et brev. Jeg kigger op. Jeg kigger op.